Ja, nu er det snart ved at være meget længe siden, at jeg lavede det her sjove lille træ, her nærmest for sjov. Og i stedet for at den bare ligger og samler støv herinde i værkstedet, så fik jeg den idé i går aftes, at jeg ville lave om på den, sådan at man kunne få den brugt til noget. Og nu har jeg så pillet to blade af her, og så sat to ringe på her, og så en hernede, fordi så kan man så sætte urtepotter i også. Og nu har jeg så tre urtepotter, som er malet samme farve som de der blade der. Det er faktisk det samme maling, de er malet med. For den der store gren der, som jeg lavede for et stykke tid siden. Og meningen med det her er jo så, at den kunne danne en marker til den der store gren der, som jeg har lavet. Fordi nu hvis man malede et sæt potter mere, og så hængte den her op ovenover her, så tror jeg måske, at det kunne blive rigtig smart. Og lige inden jeg slukker kameraet, så vil jeg lige zoome lidt ind på den her, fordi så er det lidt nemmere at se, synes jeg i hvert fald, hvordan at det tager sig ud. Og en anden ting det er så også, at jeg synes, at der er kommet sådan et sjovt hul her nu nærmest, fordi den her potten ser grin hernede. Men nu er jeg så heldig, at jeg har de her to blade her overskud, og dem kunne jeg meget fint lige sætte her ovenover. Så tror jeg, at den er helt på plads. Men det var det for den her gang. Og nu kommer der lige et lille nærbillede her, inden at jeg slukker kameraet.